QuickTime Player. Jeg har den allerede åben, for det er den, jeg er ved at optage videoen med. Så går man op i arkiv og siger ny filmoptagelse. Og så kan man se, at det hele starter her. Det skal det jo ikke, men det gør det, fordi det registrerer iPad'en. Sådan der. Men her er den. Hvis ikke den kommer frem som det første, så er det fordi, at ens FaceTime-kamera kommer frem som det første. Og så klikker man sådan set bare på iPad'en i stedet for. Så kan man også bestemme, hvor man skal have lyden fra. Og man kan bestemme kvaliteten her. Og så optager den, når man klikker på optag, så optager den, hvad der foregår på iPad'en. iPad'en skal sidde i computeren med kabel. Det er sådan set det eneste, der lige er krav til det. Men ellers så kan man se, hvad der foregår. Bum. Ja. Og så kan man jo stoppe optagelsen igen, og så har man den liggende her. Nu afspiller jeg den. Ja, det har vi lige hørt. Så det var det.